Det nemmeste er nok, Christoffer, du sætter de to på først. Prøv at se. Prøv at kigge på min finger. Et og to, sådan her. Eller ja. Min lærer, han hedder David Poulsen, og han er rigtig flink, og han er rigtig god til at spille guitar. Så får du sådan en lille greb der også. Og han er god til at forklare tingene sådan, så man kan forstå det. Det er sjovest lige før vi skal spille koncerterne, synes jeg. De er dem hjemme, der. Det lyder rigtig godt, når vi har øvet på det mange gange. Ja, så bliver jeg bare så glad, når jeg hører det. Det er lidt stort, at man sådan kan sidde, og så kan man spille for andre folk, og at de synes, det er flot, det man kan.